Hej, jeg vil i dag gerne snakke om sinusrelationerne. Og sinusrelationerne er sådan, at de fortæller, at for hver en vilkårlig trekant gælder sinusrelationerne. Og det hedder så sinus til A, divideret med A, er lige med sinus til B, divideret med B, er lige med sinus til C, divideret med C. Og det vil sige, at forholdet mellem vinkel og modstående side er lige stor ved alle tre vinkler og sider. Og de her sinusrelationer, det er jo så ligesom tre formler i sig selv, hvor den siger, at sinus til A divideret med A er lige så stort som sinus, eller lige så stort som forholdet til sinus til B til siden B. Og det samme gælder for sinus til B divideret med B divideret med sinus til C divideret med siden C. På den måde gælder alle de her sider. Jeg vil bevise sinusrelationerne ved, at vi ved, at arealet af en trekant kan beregnes med appelsinformlen, som hedder en halv gang A gang B gang sinus til C. Det er appelsinformlen, men den kan også skrives på en anden måde, sådan den hedder arealet er lige med en halv gang A gang C gang sinus til B. Sådan der. Derudover så ved vi også, at den kan beregnes på den måde, at den hedder arealet er lige med en halv gang B gang C gang sinus til A. Sådan der. Nu vil jeg så bevise, at den her del af formlen her, den vil jeg så bevise med at bruge de her to her. Fordi hvis de begge to er lige arealet, så kan vi sætte dem lige hinanden. Og det kan vi så gøre hernede ved at sige en halv gang A gang C gang sinus til B er lige med en halv gang B gang C gang sinus til A. Godt. Nu kan vi så se, at der står en halv på begge sider. Så hvis vi ganger med 2 på begge sider, vil det opløfte, så det kommer til at se sådan her ud. At den hedder en A gang C gang sinus til B er lige med B gang C gang sinus til A. Nu kan vi også se, at der er 2 C'er på hver sin side, så derfor kan vi dividere med C på begge sider, så den hedder A gang sinus til B er lige med B gang sinus til A. Og nu, for at få den til at ligne vores formel, som vi gerne vil have den til, så kan vi sige dividere med A på den ene side, og dividere B på den anden side. Sådan så den kommer til at ligne vores formel, som hedder sinus til B divideret med B er lige med sinus til A divideret med A.